Hvis du hører dette, så er du på vej ind i et andet univers. En verden, hvor Justin Bieber bliver kærester med piger fra Vejle, og Harry Potters seksuelle eskapader, de er lige så kendte som hans trolddom. Et univers, hvor det kun er fantasien og grammatiske evner, der sætter grænsen for, hvad der kan ske. På et gammelt styrekontor, omgivet af krimier, fanfiction og noveller, sidder Jan og Janik, to gode venner, der er sat i verden for at læse alt dette højt for dig. For evigt. Goddag og velkommen til Svært Læsning, en oplæsningspodcast med dine værter, Janik Dahl Pedersen og Jan Varborg Hansen. Ja, det er dig, Jan. Ja. Du er medvært på den her podcast, hvor vi læser fanfiction og noveller, som vi finder på nettet. Og det, der er særligt, det er, at vi læser det for første gang. Vi har aldrig læst det før. Så det vil sige, at vi læser det ret meget, som det står, og prøver på at skabe mening i de her fortællinger, som vi har fundet. Og hvad er det, vi skal læse i dag, Jan? Jamen, i dag skal vi læse en historie, en fanfiction-historie, der hedder Ring til din kæreste. Mm. Og hvem er med i den? Det er pigerne Sara og Rikke. Og de er meget danske navn. Ja, det må man sige. Og de er i forhold med henholdsvis Christoffer, sangeren, ham med og Justin Bieber. Ham med håret. Ham med det andet hår. Ham med han er også en hårfyr. Ja, ham med det andet hår. Og så skal vi så lære dem at kende sammen i den her fortælling. Og jeg kan lige læse synopsen. Okay, fedt. Historien handler om kærlighed, og om op- og nedture i forhold. Mm. Den handler blandt andet om Sara og Rikkes forhold. Den handler også om Sara og Justins forhold. Men mest om Rikke og Christoffers forhold. Spørgsmålstegn. Ja, spørgsmålstegn. Måske ændres forholdene. Sara og Justin skal giftes. Men skal Rikke og Christoffer også det? Hvad med børn? Er der også tid til det? Eller er det for tidligt? Christoffers karriere er i fuld gang. Han er nemlig i gang med hans 6. album. Den starter i 2017. Okay. Ja. Det er jo meget fedt at vide. Så nu har der karaktererne på plads, og det er så dem, vi skal møde. Ja, præcis. Og det er jo en af den slags historier, som vi kalder for en POV-hopper. I og med, at den ligesom har nogle forskellige POV'er i den her historie. Og jeg kunne godt tænke mig, at jeg ved ikke, måske at du er Sara, og jeg er Rikke, og så er du... hvad er problemet? Hvem fanden sammen her? Og så er du Justin Bieber, og så er jeg Christoffer. Ja. Ikke? Jo, det kan vi. Så de er sammen. Okay, helt sikkert. Fedt. Der er endda, Jan, vi er heldige. Der er også noget info om personerne, som forfatteren har skrevet. Okay. Så det vil sige, at vi kan lige få ridset op, hvem er det nu, Christoffer og Justin Bieber er. Ja. Christoffer, han er 25 år. Og hvem er Christoffer? Det er mig. Ja. Christoffer, han er 25 år. Han ligner sig selv. Han har stædigt sit nudelhår. Han insisterer på at have det. Jeg tror måske, det skulle have stået stadig. Ja, han har nok stadig sit nudelhår. Ja. Han er 1,85 med rulleskøjter på. Hvor høj er rulleskøjter? 5-10 cm? Ja. Ej, sådan en rulleskøjte hjul, det er jo... Ligesom men jeg ved ikke, det kan også godt være, at han er 1,85, og så har han bare konstant rulleskøjter på. Ja, det er det. Det håber jeg. Det kunne være rigtig fedt. Han er 1,85 og har rulleskøjter på. Ja. Han er kommet til ulandet med hans musik. Han er kommet til ulandet med hans musik, og er i gang med at optage en film, han er med i på samme tid. Det er fedt, at han både er i udlandet med hans musik, og så er han i gang med at lave en film samtidig. Ja. Og så er han i gang med at udgive hans album nummer 6, som han satte sig stærkt på, bliver en succes. Satte sig stærkt på det. Ja. Jeg har rigtig meget brug for, at det bliver en succes, det her. Ja. Jeg satte sig stærkt på det. Jeg vil sige, at jeg satte sig stærkt på det. Ja. Og så står der ellers Google ham, hvis du vil vide mere. Nå, så kan man lige selv fylde på. Det er jo fedt med sådan en fiktionaliseret version af Christoffer. Altså, jeg putter nogle ting ind i ham, men alt, hvad du kan finde ud af om ham, og selv masse ind, det gør du bare. Ja, det. Rikke, hun er 24 år, født den 16. marts 1993. Hun har blondt hår, som er mellemlangt, blå øjne, er 170 cm høj, uden rulleskøjter. Eller hvad? Ja, åbenbart. Hun elsker farven blå. Åh ja, det siger så meget om hende. Nu ved jeg, hvem hun er. Ja. Hvor er det godt, det står der. Ja, det er godt. Hun har en perfekt krop. Rikke elsker lakrids og chokolade. Det bedste, hun ved, er at hygge og putte på sofaen om søndagen. Super. Ja. Rikke, hun er dejlig. Så har vi Sara, 23 år. Okay, et år yngre. Rikkes bedste veninde siden folkeskolen. Nice. Rikke og Sara har haft deres uenigheder, men de har dog holdt fast. Sara har en fantastisk krop. Ja, faktisk næsten bedre end Rikkes.
Bedre end perfekt. Bedre end perfekt. Det er næsten bedre end perfekt. Bringer alt, hvad vi ved. Omkring, ja, præcis. Det, altså, Da Vinci og hans altså, vitruvianske mand, og alt det der med perfekt praktisk, pak det væk. Sæt ild til det. Ja, det er ikke det, det her, det er noget nyt. Prøv at se den her graf. Den forsvinder uden for papiret. Ja, helt uden for papiret. Det er helt væk nu. Sara har langt brunt hår. Sara er kærester med den verdensberømte sanger Justin Bieber. De har sart været sammen i 2 år. Og skal snart giftes. De har sart været sammen. De har sart været sammen. Det lyder som om, at det er sådan et deres forhold. Det er meget sart. Du skal ikke snakke om det. Du skal næsten ikke nævne til dem, de er kærester. Du skal sige, at de er kærester. Fordi at sige, her det er din kæreste Sara, så går de fra hinanden. De har ikke haft snakken endnu. Nej. Det er ikke officielt. De skal snart giftes. Men de er ikke kærester. De er ikke kærester, men de skal snart giftes. Ja. Og så er der selvfølgelig den ukendte Justin Bieber. Ja. Justin, 23 år, sanger, fundet på YouTube. Hvad har man skrevet? Man har bare søgt. Ja, fundet på YouTube. Boy singing. Hans manager. Best singer, YouTube.com. Who cares? unknown channel. Yeah. Boy singing. Unknown kid. Good. With big potential. Manager er Scooter Braun. Mm. Han er mørkeblond. Altså manageren. Nej, Justin. Ja, vi har gået ud fra, at det er hans hår. Ja, præcis. Med smukke, hasselnødfarvede øjne er cirka 1,75. Mor, uden rulleskøjter. Patty, far, Jeremy, lillebror Jackson, lillesøster Jasmine. Kat, Tuts, Abe, Mally. Han synes, det bliver en abe. Åbenbart. Mm. En kat og en abe. Good for him. Ja. Det synes jeg ikke er i orden. Nej. Men jeg synes ikke, man skal domesticate sådan nogle dyr. Nej, men det ville have været lidt mere spændende, Tom og jeg, hvis det er lidt mere action-packed, hvis det havde været en kat og en abe. Ja, ja, ja. Men og det kan være, at vi kommer til at møde hans familie, i og med, at det er italesat. Det virker sådan, meget. Ja. Det gør vi. Kan jeg også, den virker lidt tynd, den her Justin Bieber. Den er lidt mere Wikipedia. Ja, præcis. Ja, i forhold til Justin Bieber, der lidt mere, lidt mere. Christoffer, der er sådan, nå, men det er med rulleskøjter på. Ja, ja. Det er jo en han er 1,85, ting, ja. Når han har rulleskøjter på. Og den her, den er mere sådan, hvad har man fundet i den der lille kasse over til højre? Ja, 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 på ja, Wikipedia. Det her, det er mere sådan en, der kender Christoffer. Ja. Det er mærkeligt, at han er den højeste af dem alle sammen. Er han ikke det? Jo. Det er jo fordi han har rulleskøjter på, selvfølgelig, hele tiden. Jamen, det er jo det. Ellers er de alle sammen i 70'erne. Ja, helt sikkert. Nå, men Jan, skal vi ikke bare gå i gang med at læse Ring til din kæreste nu? Jo. Og det første kapitel, det hedder selvfølgelig skuffet eller glad? Ja, det er ikke et hashtag, eller hvad? Hashtag skuffet eller glad? Ja, der står hashtag skuffet. Ja. Rikkes synsvinkel. Det er mig. Hvor kunne du også på vores årsdag halv råbte jeg ind i telefonen, da Christoffer lige havde aflyst vores aftale i aften, på grund af hans musikkarriere altid kommer i første række. Jeg er virkelig træt af det nu. Havde jeg jo lige planlagt en perfekt aften? Nå, undskyld, jeg er virkelig træt af det. Nu havde jeg jo lige planlagt en perfekt aften. Suk. Jeg lover, at når jeg kommer hjem, så hygger vi os, sagde han med en sød stemme. Jeg kan jo heller ikke være sur på ham. Dig kan jeg jo heller ikke være sur på, sagde jeg, imens jeg grinede og sukkede på samme tid. Jeg er hjemme ved 18.45 cirka. Håber det er okay. Jeg elsker dig, babe, sagde han. Og jeg kunne ikke andet end at smile. Gud, hvor er han bare dejlig. Okay, elsker også dig. Lover du, at du kommer? Sagde jeg med et smil. Jo, jeg lover at være der. Ses, sagde han med et grin. Det lyder ironisk. Ja, jeg lover at være der. Ja, ja, klart. Ja, klart. Sagde han med et grin. Ses, Chrissy, sagde jeg og lagde derefter på. Gud, hvor er han skøn. Det er nogle rigtige mennesker, vi har med at gøre. Ja. De findes det. Allerede, de findes. Ja, ja, sådan er mennesker. Den her samtale, det, alle kender den. Ja. Den måde. Hans musikkarriere kommer altid først række. Det er typisk Christoffer. Ja. Nå, klokken ruller hen af 18.30, står der så. Yes, nu kommer Chrissy lige om lidt. Ja, jeg kalder ham Chrissy. Fordi ja, det er bare mega sødt. Nå, jeg har været en smule kreativ. Jeg har faktisk også haft travlt med at få dækket op inde i stuen sådan rigtig romantisk. Jeg har klædt mig selv en smule frægt. Altså en lårkok stram kjole, som Christoffer selv har givet mig. Mit hår bare krøllet, og make-up'en er meget normal. Lidt mascara og eyeliner. Ring, ring, lyder det fra min iPhone, som lå over i min vores vindueskarm. Ja. Jeg kan godt lide at sige, det er min, når Christoffer ikke er hjemme, men når Christoffer er der, så er det meget vigtigt, at jeg siger vores vindueskarm. Det er i virkeligheden Christoffers vindueskarm. Ja, det er i virkeligheden Christoffers vindueskarm. Hej, det er Rikke, sagde jeg med en sød lille pigestemme. Hej, babe. Jeg er der om 5 minutter, det vil sige, at jeg er lige om hjørnet, sagde han med en sexet stemme. Oha, det er også nemt at sige sexet. Jeg er lige om hjørnet. Jeg er der lige om lidt. Jeg er der om 5 minutter. Jeg ved, hvad vi skal i aften. Sikke nogle tanker. Hej, Chrissy, sagde jeg, da jeg så ham komme ind ad døren. Gud, hvor han ligger. Uff, han er sexet. Kunne godt.
Kom med ind i stuen, jeg har dækket op til os derinde, sagde jeg med en halvfræk stemme. Hvis han må, står der. Så må jeg også, hvorfor har han ikke sagt noget om mit tøj endnu? Jeg tror, det jeg sagde med en halvfræk stemme. Så må jeg også. Ja, det. Hvorfor har han ikke sagt noget om mit tøj endnu? Der er jo nogle kommenteringsting, som er lidt svært at se sig ud af. Ja. Hvad hedder det? Så siger han, hvorfor så fræk? Sagde Chris lige pludselig, da vi havde sat os, imens han blinkede med øjet. For din skyld, sagde jeg, imens jeg smilede. Nå, så det er simpelthen for min skyld, at min kæreste er så fræk, spurgte han med et løftet øjenbryn. Ja, det er din skyld. Jeg synes, det er noget fucking hardcore. Ja, det er noget det godt flytteri. Ja. Er det for min skyld, du er fræk? Nej, det er for postbud. Ja, det er din skyld. Jeg synes, du trængte til noget frækt at kigge på, sagde jeg med en meget fræk stemme, imens jeg bed mig i læben. Vil du have sushi? Spurgte jeg, for at skifte et lidt emne. Kommer vi lige væk. Ja, nu over til maden. Ja, det er det. Vi kunne jo ikke gå direkte til desserten, vel? Jo, tak. Du ved jo, jeg elsker det, sagde han, og tog et stykke. Og jeg elsker dig, sagde jeg, og kiggede lige ind i Christoffers smuglukkeren. Det er fedt, hun skal først skifte emne. Ja. Så han sådan, okay, det kan vi godt. Vi kan godt gå ud af den her parallel. Ja. Så snakker vi lige ned, og så bare med det samme tilbage. Ja. Jeg elsker dig. Men jeg fucking elsker dig. Ja, sagde jeg og kiggede lige ind i Christoffers smukke blå øjne. Jeg lænede mig frem, og vores læber stødte sammen til et kys. Det udviklede sig hurtigt og blev til et snav. Okay. Lækkert. Mine hænder endte rundt om hans nakke. Christoffers hænder gled lige så stille ned på min røv. Han kyssede lige så stille ned af min hals, imens hans hånd kørte længere og længere op under min kjole. Må jeg lige spørge om noget? Mm? Står de op og spiser? Gør man det, når man spiser sushi? Det tror jeg ikke. Det tænker jeg ikke. Det plejer jeg ikke at gøre. Men jeg tænker bare, hvordan hans hænder glider ned på hendes røv, hvis hun sidder ned. Så er det kan være, jeg forestiller mig, at de sidder ved siden af hinanden og ser fjernsyn. Nå. Ja, så enten så skal han sådan grave ind under. Ja. Eller også så skal hun stå i sofaen. Så skal de stå op og spise i sofaen. Ja. Det kan også være, de gør det. Ja. Men han ser der i hvert fald på hendes røv, lige så stille. Han kysser bla bla bla, og så siger Christoffer: "Er det for tidligt nu?" sagde Chris med en voldsom sexet stemme. Er det for tidligt nu? Er det for tidligt nu? Nej, stop. Jeg vil gerne lige se den først. Sagde Chris med en voldsom sexet stemme. Nej, det var da slet ikke for tidligt. Vi kunne da godt hygge os nu. Nej, det er da ikke for tidligt nu, sagde jeg med en lille sød stemme. Rikke, der er noget, jeg længe gerne har ville spørge dig om, sagde Christoffer lige pludselig. Og det er, sagde jeg med en for at vise, at jeg lyttede. Jeg forestiller mig, hun siger, sagde jeg med det samme for at vise, at jeg lyttede. Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Rikke, vi har haft vores op- og nedture, men vi holder fast. Jeg ved, det er svært for dig, at jeg ikke altid er hjemme, da jeg har meget travlt her for tiden. Og vi har snart kendt hinanden i 2 år, og har været kæreste i 1 år præcis i dag. Det er fedt, Christoffer, han lige kom ind og forklarer os universet. Ja, det er dejligt. Ja, præcis. Jamen, jeg ved godt, at vi har været meget uvenner. Ja. Og vi har været kæreste præcis 2 år i dag, men det er 1 år siden. Det er 2 år siden, jeg mødte dig, og vi har været kæreste i præcis 1 år. Ja, præcis. Hun står lidt og tænker, det var heldigt, jeg havde dækket op. Jeg havde glemt, vi havde 1 år siden. Ja. Rikke, jeg elsker dig virkelig højt, og det vil jeg altid gøre. Og jeg kunne seriøst blive ved i timevis. Okay. Ah. Det forestiller mig faktisk også som Christoffer. Ja, og snakke om dig. For du er virkelig fantastisk. Nå, men nu til sagen, Rikke. Ings Vang Jensen. Ja. Og nu til Es Vang Jessen, hedder hun. Vil du gifte dig med mig? Sagde han. Sagde han lige det, jeg tror, han sagde? OMG, hvad fuck? Den havde jeg ikke set komme. Og gud, det er en flot ring, det der. Det der, mente han virkelig det der? Ja. Gjorde han det, Jan? Altså, han har købt den her ring. Ja, han har købt den her ring. Han siger, at vi gifter med mig. Mener han det? Eller er det bare en syg prank? Ja, det er sådan en classic Christoffer prank. Ja. Han går altid fri til folk. Ja. Han laver den der Pretty Woman, hvor han lige er ved at nappe fingrene. Men så i stedet for at grine, så putter han i lommen og går. Ja. jeg ved ikke, men selvfølgelig vil jeg det. Der er ikke noget, jeg hellere vil, sagde jeg og kysser ham. Hvorfor fanden siger hun? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, men selvfølgelig. Men jeg ved ikke lige, om det er en god idé. Jeg er kun 16. Nej, det vil jeg gerne. Glem det, jeg sagde før. Sagde jeg og kyssede ham, eller rettere snadede ham for groft. Han er jo bare så dejlig, og nu kan jeg kalde ham min mand. Hvad synes du så om ringen, spurgte Chris om, efter vi havde trukket os fra hinanden. Den er fantastisk. Jeg elsker den virkelig, sagde jeg, imens jeg smilte. En uge senere, Rikke er på vej hjem til Sara. Det er dig, Jan. Nej, det er dig, der... Det er mig, der er Rikke. Ja, jamen, det er dig, der er Sara. Ja, det er rigtigt. Ja. Det ved jeg jo. Rikkes synsvinkel. Det er en uge senere. Vi ses, jeg smutter over til Sara nu, råbte jeg, mens jeg var på vej ud af døren.
Hey, går du bare uden at give mig et farvelkys? Sagde Chris med et trist ansigtsudtryk. Miu. Hvad? Hey, hvor skal du hen? Christoffer, han er ensom. Ja. Jeg er meget ensom, når du ikke er her. Ja, ja. Kom tilbage. Undskyld, mumlede jeg, inden jeg kunne nå at sige sig noget, kunne jeg mærke Chris' dejlige læber på mine. Gid, man kunne stå sådan for evigt. Gid, jeg kunne trække vejret i Christoffer. Ja, bare trække vejret igennem ham. Ja. Ej, det er jo den eneste begrænsning. Det er jo den eneste grund til, at vi ikke kysser. Christoffer, løsne ringmuskel og sug. Ja. Og løsne den, pust ud. Jeg trækker bare vejret lige igennem dig nu. Mit outfit består bare af et par shorts, en trøje med en dame på, og en hvid cardigan. Mit hår er sat op i en løs knold med en flætning. Mm. Altså det eneste, jeg kan tænke på, det var, hvordan så hun ud, da hun blev friet til. Ja, det eneste, jeg ved, det er, at hun havde en fræk kjole på, men hvad er frækt, Jan? Ja, hvad er frækt? Altså, det er godt nok, der er... Hvad betyder frækt? Altså, jeg tænker, at komma-knappen er faldet fuldstændig af det. Fuldstændig er det tastatur, det er skrevet med, det her. Det er godt nok nogle mundfulde. Det er ligesom sådan noget sms. Du ved, der er nogle gange, hvor man... det er sådan en power move, man kan lave på sms, når man skriver til hinanden. Ja. Så kan man lade være med at putte kommatering ind for at vise, at man ikke har tid til det. Ja, man har travlt. Ja, man har travlt til at forholde sig til det. Jeg tænker, det er ligesom, at forfatteren her, hun owner os sådan social kontrol ekstremt meget. Ja, det er sådan meget, meget sådan, prøv at se, hvor lidt jeg gider fortælle dig den her historie. Ja, helt lille. Nå, lavede I så noget spændende i går, spurgte Sara, om hun virkelig, virkelig spændt. Og hun virkede virkelig, virkelig spændt. Men hvorfor vidste jeg ikke? Vi sad lige nu på Barrasso og drak en gelade superior. Og drak en gelade superior, som vi altid gjort, og altid vil gøre. Indtil Barrasso lukker. Vi bliver siddet her for evigt, indtil Barrasso lukker. Indtil de går konkurs. Det har vi altid gjort, og vi altid gør det. Vi drikker kun gelade superior. Det lyder, det vil, altså, det der, det lyder også, som om det er det bedste. Ja, præcis. Ja, det der, ja. Den der kaffe, der slutter med superior, er den god? Er den god? Den er superior. Den er superior. Altså ikke det store. Christoffer kom sent hjem, på grund af, at han var i studiet. Og ja, så vi spiste bare og snakkede og kyssede, og så friede han til mig. Det sidste mumlede jeg og skyndte mig at tage en tår af min gelatte. Jeg kiggede op på Sara og så. Og så så hun, og hun så meget forkert ud i ansigt. Hun er meget forkert i ansigt. I ansigt. Hvad sagde du lige, at han friede til dig? Må jeg se ringen? Var det eneste, hun tænkte på? Var det det eneste, hun tænkte på, ringen? Ja, det var det. Jeg sagde, den er lige der. Den er lige der. Jeg står af. Men altså det, hun siger, det er... Jeg tror, hun siger, ja, det var det, jeg sagde. Den er lige der. Den er lige der, ja, præcis. Ja. Sagde jeg og viste hende i min hånd, hvor den smukke ring sidder og pyntede. Ej, tillykke med det. Var han på knæ af det hele? Jeg vil høre det hele. Alt, hvad I lavede i går. Også detaljerne. Jeg fortalte hende alt, hvad der skete. Hvad der skete, og hun lavede bare store øjne og lavede en lille bip-lyd, hvilket jeg bare grinede af. Og så hyggede vi os bare resten af aftenen, sluttede jeg af med at sige, da jeg havde fortalt alt, hvad der var sket, fra da han kom ind, til vi gik i seng. Er I færdige med jeres drik? Spurgte en ung pige. Åh, forkert stemme. Er I færdige med jeres drik? Spurgte en ung pige os om, og skulle til at tage vores drik. Ja, det er vi, sagde jeg og smilte. Vi rejste os, der var lige kort drama. Ja, det var der. Vi rejste os og gik ud og sagde farvel, da Sara skulle mødes med Justin, og de skulle ud og spise eller noget i den stil. Who cares? Ja, noget i den stil. Så Jan, ja, nyt så kapitel. Nyt kapitel hedder hashtag Sara gravid. Det er Saras synsvinkel. Nej, nej, nej. Det kan bare ikke passe. Jeg kan ikke være gravid nu. Åh, nej, Jan. Lige nu stod jeg ude på badeværelset med en graviditetsnæst, som jeg fandt inde i skabet. Ja, det står der. Altså. Det er ikke det. Jeg må ud og købe en ny. Det kan ikke passe. Nu har jeg jo pisset på den her. Den er gået i stykker jo. Den er gået i stykker. Nu må jeg ud og købe en ny. Jeg vil købe en ny. Ja. Ej, den er helt tisset til. Ej, den er fuldstændig tisset til. Nå, men jeg køber en ny. Jeg køber en ny. Den virker ikke. Det lugter også mærkeligt. Det må bare ikke passe. Hvordan vil Justin ikke tage det, også midt i hans tur? Ej, ja. Det må bare ikke ske. Ja. Jeg ringer til Rikke. Hun ved altid, hvad jeg skal gøre. Bip, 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 lød det, da jeg ringede til hende. Please, tag den nu. Jeg har virkelig brug for at snakke nu, sagde jeg til mig selv. Hej, det er Rikke, sagde hun med en rolig stemme. Hej, Rikke, det er mig, Sara. Hun er ikke nær så opredet. Nej. Sagde hun med en helt normal stemme. Hej, det er Rikke. Hej, det er Rikke. Det ville også være underligt, hvis hun var sådan. Hej, det er Rikke. Hej, Rikke, det er mig, Sara, sagde jeg og prøvede at lyde glad, men det var jeg jo slet ikke. Mm. Hvad så, søde? Noget galt? Spurgte hun med en sød stemme. Ja, det er fordi...
Skal jeg komme over i stedet? Det lyder alvorligt, søde, sagde hun, og lød som om hun var i gang med at tage sko på allerede. Er du ved at snørre din snop? Ja. Er det der? Jeg kan høre noget velcro. Ja. Er du ved at tage noget på eller af? Ja, det må du egentlig godt, sagde jeg og prøvede at lyde glad. Se som 10 minutter. Ja, vi boede jo næsten ved siden af hinanden. Hun var jo så heldig at være flyttet sammen med Christoffer. Mm. Ja, og nu skal de også giftes. Det er så dejligt for dem. Vi kan slet ikke snakke om, hvor crazy det er, det der med, at Christoffer og Justin Bieber, de åbenbart er venner, og bor helt tæt på hinanden. Jamen, vi har faktisk ikke fået etableret, at de kender hinanden. Det er ikke sikkert, de er venner, men de bor i hvert fald. Altså, jeg håber, at de mødes, så de ikke kan lide hinanden. Ja. På sådan en dobbelt date. Ja, jeg synes jeg. Åh, ham der Christoffer. Ja. Nå, men du er jo den amerikanske Christoffer. Ja. Jeg tror, det er dig, der er den danske Bieber. Ja. Ja, det siger du godt nok. Ja, ja, ja. Og jeg tror, de sidder sådan og slår... Nå, men jeg tror, jeg betaler for det her mad. Ja. Jeg tror, jeg betaler. Jeg betaler. Nej, det er min. Den skal jeg nok tage i den regning. Ja. Det er fint nok. Ja. Altså, det er fordi, jeg ligger nummer et lige nu. Jamen, det gør jeg sådan set også. Jamen, det gør du i Danmark. Ja. Jeg tror, jeg betaler den. Jeg betaler den her. Hvad sagde du lige, sagde Rikke, da jeg sagde, jeg troede, jeg var gravid. Mm. Men hvad havde jeg forventet? Jeg var jo også selv chokket. Mm. Hvad gør jeg? Sagde jeg med et suk. Vi går ned og køber en ny test, og så tager vi den sammen. Så kan vi se, om det er rigtigt. Så tager vi den sammen. Så vi begge to på den. Ja, vi pisser begge to på den. Og så ser vi. Så ser vi, hvad der sker. Ja, vi tager en ny en sammen. Vi kan se, om det er rigtigt, og så tager vi den derfra. Det er en rigtig dårlig plan. En helt dårlig plan. Vi pisser på den begge to, og så tager vi den derfra. Ja. Se, hvad sker. Okay. Sagde Rikke og tog min hånd. Mit outfit i dag bestod egentlig bare, egentlig bare, af et par sorte shorts. Hvis man absolut skal kode det ned. Ja, egentlig bare. Så er det bare kun. Bestod egentlig bare af et par sorte shorts og en sort trøje med hvid skrift og et par Nike Free sko. Meget afslappet. Mm. Rikkes outfit var et par shorts i lys denne med en grå top, nej, crop top, en hue og læder covers. Jeg tror, der skulle have stået Converse. Ja, det er sgu nok rigtigt. Ja. I sorte, fed stil, hun har fået på det sidste. Fed stil på det sidste. Fed stil, hun har fået på det sidste. Ja. Nå, skal vi have andet end testen? Spurgte Rikke om, da vi stod i kiosken. Hun blev snakket. Ja. Altså, nu er du gravid. Hvad spiser du så? Ja. Som makrel og sådan noget. Alle mulige klamme ting. Ja, du kan godt lide sådan nogle klamme ting, kan jeg. De der pølser, der står oppe i disken. Ja. Vil du gerne have skal du have pølser i glas? Ja. Vil du have sådan nogle? Skal du hjem og spise med Christoffer, eller? Svarede jeg med en spørgende stemme. Altså, jeg havde egentlig aftalt med Chrisa, at vi skulle hygge i aften, men jeg kan jo nok godt aflyse det, sagde hun med et smil. Man kunne se, at det var et falsk smil. Nej, søde, du skal ikke aflyse noget. Klokken er nu halv to, så vi drikker bare en kop kaffe og snakker, og så tager du hjem til Christoffer. Vi drikker bare lige en hurtig gelatte på jer jord. Ja. Hvad sker der ved det? Og så tager du hjem til Christoffer. Jeg skal alligevel også have snakket med Justin, sagde jeg og nikkede og smilede. Okay, hvis du siger det, sagde Rikke med et smil. Jeg går lige ud og tisser på den her, sagde jeg, mens jeg var på vej ud på badeværelset. Lige nu var Rikke i gang med at finde noget, vi kunne drikke og spise. Okay, så den her med ud bagefter, søde, halvråbte Rikke efter mig. Så skal vi bare vente i 5 minutter, og så finder vi ud af, om jeg virkelig er gravid, sagde jeg, og lød nok en smule trist. Vi sad nu bare i tavshed og kiggede på den dumme test. Hvad siger den? Spurgte Rikke og lød meget ivrig. Pyha, den er heldigvis negativ, sagde jeg og åndede lettet ud. Godt, så skal vi ikke have mini-biborger endnu. Det var godt, pyha, sagde Rikke med et grin og smilede til mig, som jeg hurtigt gengældte. Hun skal ikke tro, at jeg skal skynde mig lige at nej, det var, være på. Nej. Ja. Jeg er med. Jeg forstår godt, hvad du har sagt. men kan vide, om vi overhovedet får børn i dag, ja. Sagde jeg med et suk. Jeg ville nu egentlig gerne have haft, den var positiv. Nå, okay. Søde dig, Justin. Søde dig, ja, og Justin. Jeg er jo kærester med en verdensstjerne, og så hvis jeg kunne få hans barn... Så kan jeg få halvdelen af hans penge. Ja, præcis. Så ville jeg nok være rimelig lockdown forever. Ja. Så det ville på en måde have været... Jeg var faktisk lidt allerede gået i gang med at kigge på en condo. Ja. Kan bare have den der andelse. Den bungalow. Ja, udslagelse. Giv mig den bungalow i Slagelse. Søde, dig og Justin skal nok få børn en dag. Justin elsker nogle børn, står der. Der skulle have stået jordbørn. Men jordet er også lige over enden på tastaturet. Ja. Så det er en formidlende omstændighed. Han elsker jo børn. Han er bare travlt med sin karriere. Hey, I skal jo også gifte snart. Så snak med ham, hvis du gerne vil have flere, eller gerne vil have børn. Så finder I nok en løsning, sagde hun ud i en lang køre. Og skrevet ud i en lang køre. Og smilede.
Ja, du har nok ret, eller jeg ved, du har ret, sagde jeg og krammede hende. Jeg må nok også til at komme hjem. Christoffer venter på mig. Jo, sagde Rikke og smilede ekstra meget, da hun nævnte Christoffer. De er også søde sammen. Jeg synes, jeg elsker det der med, at hun har taget en test, som er positiv. Den stoler hun ikke på. Så tager hun en test mere, som er negativ. Den er rigtig. Ja. Sådan det. Jamen, ja, det er vel også mere prævalent, at der er et falsk positiv, end der er falsk negativ. Er det det? Jeg har ingen anelse. Ingen anelse. Men jeg havde nok taget en tredje eller gået til lægen under alle omstændigheder. Ja. Hvis det var mig, der var gravid, ja. Jan. Jeg var nok ikke bare begyndt at høvle breezer. Nej. Rikke og Sara, de sidder sådan og ryger smøger. Ja. Det var fandme heldig, var. Hold da op. Jeg har lige fået parallelt importeret de her mentolsmøger. De her virkelig, virkelig stærke mentolsmøger. Så er der et billede af Christoffer og Rikkes sms-samtale. Ja. Og jeg er Christoffer, og du... Er du Christoffer? Nej, jo, du er Christoffer. Nej, du er Justin Bieber. Jeg er Justin Bieber. Nej, nu er vi kommet til at blande rundt i det. Ja. Er vi ikke det? Jo. Så nu er vi kærester med os selv? Ja, ja. Vil du være Christoffer så? Ja, det kan jeg godt. Ja, okay. Ja. Det er noget af et knæfald. Det er lidt af et knæfald. Jeg var Bieber. Jeg var Bieber, nu er jeg Christoffer. Ja. Okay. Ja, okay, jeg er Christoffer. Ja. Du er Rikke. Du sender sms'er til hinanden. Der er en sms-samtale i bogen. Okay. Ja. Men det, okay, det er Christoffer, der skriver her. Ja. Hej skat, jeg er hjemme ved syvtiden. Elsker dig, hjerte. Hilsen Chris. Altså, så er der sådan en streg, og så står der Chris. Ja. Hvem er det, der skriver? Hvem er det, der elsker mig? Ja. Hvem er det, der skriver sms? Jeg har ikke dit nummerkode, ind. Hvem er det? Det er din kæreste. Men den går begge veje, fordi så står der bagefter. Okay skat, men hvad skal vi spise? Bindestreg Rikke. Ja. Jeg kan tage noget mad med hjem, Chris. Ja, yeah, så dækker jeg op til klokken 7, Rikke. Super, så ses vi, Chris. Ses, elsker dig. Mwah. Kysse, smiley, Rikke, hjerte, smiley. Elsker også dig, Chris, hjerte. Han hedder Kysse, smiley. Ja, den, er ikke den bruger han ikke. Ja, så er det jo Christoffers synsvinkel. Ja, så er det Christoffers synsvinkel. Lige nu sad jeg i studiet sammen med drengene. Vi var ved at lægge sidste hånd på pladen, som udkommer om cirka 3 uger. Fuck, det bliver fedt at holde en pause, når pladen er udkommet. Det bliver godt at tilbringe lidt alenetid sammen med Rikke. Min prinsesse, som jeg virkelig elsker, og snart kan kalde min kone. Så mangler vi bare at tage nogle billeder til forsiden, og så er den færdig, sagde Emil, og vi gav et håndtegn og et mandekram. Hvad er det, Jan? Det ved jeg ikke. Det er den, hvor man klapper 2 gange på ryggen. Ja. Bom, bom. Ja. Hvor man står med sådan hofterne væk fra hinanden. Ja, hofterne væk. Klapper 2 gange på ryggen. Ja. Yes, man, men hvornår skal vi tage billeder til det? Spurgte jeg. Håber virkelig ikke det i morgen. Vil gerne tilbringe en dag med Rikke i morgen. Jeg ved godt, jeg har lovet, at du er fri i morgen, men det tager højst en time, ja, så du skal møde op på fotosættet i morgen kl. 1. Sagde han lige, at jeg ikke havde fri alligevel i morgen. Åh gud, hvor kan det drive mig til vanvid. Ja. Så vil jeg også have Rikke med, sagde jeg og løftede mit øjenbryn. Selvfølgelig må du tage hende med. Og når planen er udgivet, synes jeg, at du skulle tage Rikke med ud på en rejse et sted, I altid ønsker jer. Mm. Jeg ved godt, det er hårdt for Rikke i den her tid, du arbejder meget. Ja, han har en god plan, det der. Ja. Lad os skynde os. Altså, der er lige noget mix og sådan noget. Bap, bap, bap. Det, der venter du, der bliver du hjemme. Der skal laves en masse arbejde. Men så den dag, hvor pladen udkommer, ja, der tager du på ferie. Ja, ja. Der er ikke noget, du skal ikke stille op til nogen interviews. Nej, eller noget. Der er ikke noget, bare forsvinde fra verden. Ikke noget, ja. Ikke noget Euroman, ny plade, hvad den handler om. Der skal du bare langt væk. Ja. Langt. Bare stol på Emil. Stol på Emil. Jeg har den. Du er bare så en god mand. Jeg tager de her instant nudler på hovedet, og så jeg tager det fotoshoot. Det er fint. Afsted med dig, ikke? Ja, han havde vel ret. Jeg ved godt, det har været hårdt at lave dit arbejde. Så. Ja, jeg ved godt, det har været hårdt. Ja, han havde vel ret. Tak, du, og det lyder som en god idé. Finder lige et hotel. Så kan jeg overraske hende i dag. Elsker at se, når hun bliver glad. Sagde jeg med et smil. Jeg vil seriøst give alt for at se hendes smil. Mm. Det er godt. Så ses vi i morgen kl. 1, sagde han og rakte mig min MacBook, så jeg kunne lede efter et fedt hotel i USA. Er de ikke i USA? Ja, det ved jeg ikke. Ja, jeg vil gerne vise hende de fede steder. Yes. For helvede, mand. Der er også en ting, som har gået mig lidt på i løbet af, vi læste her, fordi at det er sådan en fonetisk ting, men man kan ikke læse det anderledes, men det er hver gang, at der står yes, så er det skrevet ligesom navnet. Ja, yes. Ligesom yes. J-E-S. Ligesom Jesdorf. Ja. Yes, det her stadig ser godt ud. Yes, det her stadig ser godt ud. Yes, yes. Ja, yes. Yes, hvad? Yes, hvad? Hvad? Yes.
Yes. Altså, han er herinde. Hvem? Er det dig? Altså, Dorf. Yes. Altså, hvad er det, du siger? Yes, det her sted ser godt ud, tænkte jeg, mens jeg så det fedeste hotel. Jeg vil gerne vise hende de fede steder. Det er det. Rikke har ikke set noget. Jeg vil gerne vise hende de fede steder. Hun ved ikke en skid. Hendes verden er så lille. Det fedeste hotel, der er både pool og strand og alt muligt andet. Mm. Ja, det bliver det her hotel. Hvad så, finder du noget spændende? Spurgte Emil om, da han så, jeg sad og kiggede på hoteller. Ja, det her ser meget fedt ud, men desværre, når der er så mange fede, sagde jeg med et suk. Men det er svært, når der er så mange fede hoteller, ja. Sagde jeg med et suk. Tænk, jeg ikke engang kan finde et hotel. Åh, dumme Christoffer! Jeg kan ikke engang finde et hotel. Jeg kan ikke engang finde et hotel. Hvorfor er jeg overhovedet stjerne? Kapitel 3 er det vel. Hashtag, mener du virkelig det? Rikkes synsvinkel. Hallo? Kunne jeg høre Christoffer råbe, da han kom hjem. Hallo? Hallo? Herinde, råbte jeg tilbage. Ja, jeg sad inde i vores dejlige stue, hvor jeg har pyntet op. Ellers, til hvad? Jeg mener, om jeg pyntet op. Eller jeg har dækket bord. Jeg har pyntet op. Eller jeg har dækket bord. Og tændt nogle lys. Er der tallerkener derinde, spurgte Christoffer ude fra gangen af, uden at have sagt hej. Det er bare lige den her ting. Det, der sker, det er, at jeg kommer ind i døren og siger, hallo, og så siger hun, jeg er herinde i stuen, og det første, han så siger, det er der tallerkener derinde? Kæft. Han har sådan en anti-tallerkensystem. Ja. Han er mega allergisk over for keramik. Han er total bange for det. Er der tallerkener derinde? Der er ikke tallerkener derinde, vel? Jeg var fucking vant til at komme hjem, og så var det ikke et bror. Er der tallerkener? Jeg gider ikke gå ind i stuen og så gå tilbage i køkkenet. Ja, det er der, men har ikke noget, vi kan drikke, sagde jeg tilbage. Okay, hvad skal du have, skat? Spurgte jeg. Jeg elsker virkelig bare, når han kalder mig skat. Det får mig til at føle noget helt specielt. Noget helt specielt, Jan. Bare en cola, tak, sagde jeg med en sød stemme. Ja, jeg elsker altså cola, så er det sagt. Okay. Rolig. Ej, hvor ser det hyggeligt ud, skat, sagde Christoffer, da han kom ind i stuen med en bakke med vores mad. Det var skab også meningen, står der. Ja. Det var skam også meningen, sagde jeg, imens jeg blinkede med øjet. Det var skam også meningen. Ding, ding, ding. Bling, bling, bling. Sagde jeg, mens blinkede med øjet. Ved du godt, hvor lækker du er, når du prøver at være flabet, sagde Christoffer, mens han kyssede mig. Jeg udviklede langsomt kysset til et snæv, og straks begyndte Christoffer at tage på mig. Hans hænder ægede, så jeg nok stod, på min røv. Mine hænder tog jeg rundt om hans nakke, og nussede hans små nakkehår, da jeg vidste, at han elskede det. Jeg tror måske, der var en lille sætning, som du kom til at springe over. Nå, hvor der stod. Ja, men det var bare fordi, det egentlig var ret morsomt, synes jeg. Det er det der med, at der er tallerkener derinde, ja. Spurgte Christoffer ude for gangen, ja. Uden at have sagt hej. Jeg gætter på, at han er sutten. Han er sgu nok sutten. Han er sutten. Han er mega sutten. Han er sutten. Han er altid så vred, når han er sutten. Ja, han er mega sutten. Ej, hvor smager det godt. Ellers er det bare mig. Ellers er det bare, fordi jeg er virkelig sulten, sagde Christoffer, og tog endnu en bid af hans mad. Jeg er helt vildt glad for at komme ind i den her verden. Altså sådan, jeg har altid set på Christoffer på sådan en, du ved. Hvad laver han til hverdag? Ja. Og så nu er jeg endelig blevet inviteret ind i hans verden, og prøver at opleve, hvordan det er. I hvert fald en anden version af hans, hans hverdag. Og så nu får man så at vide, at han er ret kedelig. Ja. Jamen, det er sådan lidt topmålet af luksus af, at man ikke behøver at lave mad. Ja, ja, ja. Spis bare takeaway. Har bare sådan en hjemmegående housefrau. Ja. Jeg har set i Sex and the City engang, at de spiser helt vildt meget takeaway, kinesisk. Ja. Ja, lad os gøre det. Ja. Ja. Ej, hvor smager det godt. Ellers var mig der virkelig sulten, sagde Christoffer, og tog endnu en bid af hans mad. Vi fik kinesisk mad. Det smager nu også meget godt. Men altså, jeg er ikke så sulten for tiden. For tiden. Hvor langt er I med pladen, spurgte jeg, da jeg vidste, at han elskede at snakke om hans musik. Jeg elsker den. Det er virkelig også. Men altså, det er ikke altid nemt at date en popstjerne. Tør slet ikke tænke på, hvordan Sara har det nogle gange. Den er faktisk færdig. Vi mangler bare at få taget nogle billeder til coveret, sagde Christoffer, mens han smilede over hele hovedet. Ej, tillykke med det. Jeg vil glæde mig til at høre det, sagde jeg og kyssede ham på munden. På munden, du? Men altså, jeg ved godt, jeg sagde, at vi ikke skulle noget i morgen, men Emil siger, at billederne skal tages i morgen klokken 1, men han har lovet, at du må komme med, sagde han med et trist blik. Hvorfor han var trist, aner jeg ikke. Det skulle da meget fedt at se ham få taget billeder. Hvorfor så trist, spurgte jeg ham om og kiggede ham i øjnene.
Fordi jeg troede, du ville blive sur over, at vi ikke har fri sammen i morgen alligevel, sagde han med et smil. Jeg vil elske at se dig få taget billeder, og hvor lang tid kan det lige tage, sagde jeg og blinkede med øjet. Det er svært, hun har begyndt at blinke. Hun har fået en anden tik. Ja, og blinke. Emil har lovet, at det kun tager en time, sagde Christoffer og kysser mig så. Gud, hvor jeg elsker, når han kysser mig. Selv et år efter vi kom sammen, får jeg stadig sommerfugl i maven, når han kysser mig. Der er faktisk også en anden ting, jeg også lige skal fortælle dig, sagde Christoffer og kiggede seriøst på mig. Og det her, sagde jeg med en nervøs stemme, bare det ikke er noget slemt. Når pladen er udkommet, så har jeg jo fri i et halvt år cirka. Det er bare ikke den måde, det fungerer på. Nej, det er jo ikke den. Nu er den plade endelig lavet, så kan jeg endelig holde fri. Ja, nu kan jeg holde fri i et halvt år. Udgiv på Spotify, så bare vent. Ja. Sagde jeg. Ja, det ved jeg, sagde jeg, for at få ham til at komme til sagen. Ja, det ved jeg. Og så vil jeg høre, om du kunne tænke dig at tage med mig til USA, kun os to i tre uger med alt betalt. Fri et halvt år, vil du med tre uger til USA? Med alt betalt. Med alt betalt. Så efter det, der skal du måske begynde at spæde ind. Ja. Sagde han og kiggede på mig. Jeg var mundlam. Mente han lige, at vi skulle til fucking USA, kun ham og mig? Seriøst, OMG? Rikke, hvad siger du? Hørte jeg Christoffer sige. Hun sidder helt væk. Ja, hun kunne høre ham sige noget. Ja, ja. Jeg hørte ham sige det. Ja. Hendes øjne helt glaseret. Ja, Rikke, hvad siger du? Hørte jeg Christoffer sige. Mener du det helt seriøst? Han nikkede. Jeg sprang op i Christoffers arme og kyssede ham. Eller jeg snadede ham faktisk. Han kyssede hurtigt med. Han deltog i kysset. Ja. Han blev bare kysset på munden. Han gav efter. Ja, ja. Ja, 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 ja. Jeg gætter på, det er et ja, sagde Christoffer med et stort smil og et hæs grin. Ja, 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 sagde jeg og kysser ham endnu mere. Ved du godt, hvor meget jeg elsker dig, spurgte Christoffer om midt i vores kys. Ja, det har du sagt et par gange, men ved du godt, hvor meget jeg elsker dig? Jeg elsker dig så meget, at selv ikke engang så langt op til månen og tilbage 10 gange kan gøre det, hvis man skulle lægge min kærlighed ud i metermål. Ja. Men 11 gange, så begynder det at blive svært. Ja, ja, så det ved jeg ikke. Det, altså, der er ret langt til månen. Og det er også langt 10 gange. Ja, 10 det er gange er også langt. Det er meget langt. Men også kun 10, ikke? Men det er kun 10. Sagde jeg og kiggede ind i de mest fantastiske øjne i hele verden. Vil du med mig ind i seng? Nå, vil du med mig ind i seng, skat? Spurgte jeg og gabte, da jeg virkelig var træt. Jo, det kan vi godt, sagde Christoffer og kyssede min pande. Mm. Kommer du? Spurgte Chris om, da jeg blev siddende, da han rejste sig, men jeg var så træt. Kan du ikke bære mig? Ja. Vil du med ind i seng, skat? Jeg bliver lige siddende. Jeg bærer mig ind i seng. Ja. Jo, men jeg er så træt, og mine ben vil ikke gå, sagde jeg med et suk. Vil du virkelig have mig til at bære dig så? Spurgte Christoffer med et løftet øjenbryn. Nej, nej, jeg kommer nu, sagde jeg og rejste mig. Men inden jeg nåede at tage et skridt, mærkede jeg nogen tage fat i mit ben og løfte i brudeform. Hvor er han bare dejlig, at han gider gøre sådan noget for mig. Ved du godt, hvor smuk og dejlig og helt igen fantastisk du er, sagde Christoffer til mig. Jeg kunne ikke lade være med at røde med svagt. Håber bare ikke, Christoffer ser det. Nå, du rødmer mig, sagde han og smed mig i vores dejlige seng. Han tog langsomt min bukser af og min trøje, så jeg nu kun havde undertøj på. Så lagde han en dyne over mig og gik ud på badeværelset. Han tog alt mit tøj af, så lagde han en dyne over mig og gik ud på badeværelset. Ja. Det bliver sådan lidt mandrilaftalen-agtigt. Ja, ja, ja. Ja, ja, så går de væk igen. Ja. Ja. Imens de kigger på klunkerne. Ja, det han tog alt mit tøj af, og så lagde han en dyne på mig. Ja, ja, så lægger han en dyne på dig, og så går han ud på badeværelset. Ja. Jeg gætter på, at han skulle ud og børste tænder. Han kom ind men og det skal sin... han ikke. Han skal han skulle ud og dernede i bruser. Det så ikke kommer så hurtigt. Slig, tag toppen af det. Jeg har været sammen med Emil hele dagen, den er helt spændt op. Hvad hedder det? Jeg gætter på, at han skulle ud og børste tænder. Jeg gætter på det, jeg kan ikke høre det, jeg ved det ikke. Jeg børste ikke selv tænder. Han kom ind og tog sin egne bukser af, og tog så sin bluse af. Så hans fucking lækker overkrop kom frem. Jeg tror faktisk, jeg lå med åben mund, men jeg er ligeglad. Det er seriøst øjneorgasme at se hans overkrop. Åh, fedt udtryk. Seriøst øjneorgasme at se hans overkrop. Luk munden, skat. Du har da set min overkrop 1000 gange før, sagde han. Og jeg vågnede fra min transe. Undskyld, men sagde jeg og kiggede ned. Undskyld, skat. Du må kigge lige så meget, du vil, sagde han og løftede min hage, så jeg kiggede lige ind i de dejligste øjne. Godnat, Chriser. Sov rigtig godt, sagde jeg og kyssede Christoffers dejlige bløde læber. Godnat, skat, elsker dig, sagde Chris. Og kort efter kunne jeg mærke, at mine øjne blev tunge, og så var jeg i drømmeland.
Der bliver lagt jeg lidt kan, i kakkeloven. Han tager alt mit tøj af, så går han ud på badet, og så børster sine tænder. Så det er sådan, det er ikke ja. Så godt, men det er godt for mundhygiejnen. Ja. Så kommer han tilbage herind, så tager han overtrøjen af. Så er han helt nøgen lidt under sin tøj. Og så falder vi i søvn. Og så falder vi i søvn, så falder vi bare på hovedet i seng. Ja. Så går vi bare lige på hovedet i seng. Og så vågner jeg op dagen efter, og så har vi en baby. Og så er han gået, og så det er sådan, det, er sådan det fungerer. Tror jeg. Hvad er du siger? Slår du op med mig? Hal råbte jeg, da Christoffer lige havde slået op med mig. Okay, stop. Stop, prøv lige at trække en håndbrems. Ja. Det er bare et afsnitsskift, og så sker der bare sygt meget lige pludselig. Ja. Men, altså, men det er måske, fordi han ikke gider være sammen med aftenen inden. Hal råbte det jeg, da Christoffer lige havde slået op med mig. Eller det tror jeg, da han har. Ja, jeg slår op med dig, når du alligevel ikke kan forstå, hvorfor min karriere er så vigtig. Og jeg har jo sagt, at når der er pause, skal vi være sammen. Og ja, det er i hvert fald slut nu. Hal råbte Christoffer. Han er ikke super gal. Nej. Hvis det var slut mellem os, så aner jeg virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Han kan sgu da ikke bare slå op med mig, bare sådan. Men en ting er sikkert, jeg flytter lige nu. Ser du da en anden, eller hvad er din grund? Råbte jeg ham, imens jeg græd. Nej, jeg ser ikke nogen anden. Grunden er, at jeg synes, det er for meget, at vi hele tiden skal skændes, sagde han. Lige så stille, uden overhovedet at fælde en tår. Betyder det virkelig ikke mere for ham? Snøft. Kunne man bare høre fra mig? Jeg gik ind i vores soveværelse og begyndte at pakke mit tøj. Eller i hvert fald noget af det. Da jeg var færdig med det meste, gik jeg ind i stuen. Det tegner jo billedet af, at hun er vant til at skændes med ham ret tit. Ja. Og det er altid ligesom at det, der on the line. Ja. Fordi hun ved nok hun omkring pakker, deres parforhold til, at hun ikke gider pakke det hele. Hun pakker til 4 dage. Ja, præcis. Hun er sådan, ja, det kommer til at vende sig om igen det her. Ja. Jeg pakkede noget af mit tøj. Så gik hun ind i stuen, hvor Christoffer sad. Rejser du? Sagde han uden nogen følelse overhovedet. Ja. Og her er din klamme ring. Du skal ikke kontakte mig, råbte jeg og smed forlovelsesringen efter ham. Og så var jeg den, der var skrevet. Så var jeg den, der var skrevet. Rikke, vågn op. Hvad sker der? Hvorfor græder du og råber på samme tid, Jan? Hvorfor græder du og råber på samme tid? Hvorfor græder du og råber på samme tid? Så en hund, der gør, mens den sover. Hørte jeg Christoffer sige til mig, pyha, så må de hele bare have været et mareridt. Et marit. M-A-R-I-T. Marit. Der har det bare været marit. Det har bare været marit. Lov mig, du aldrig bare sådan lige pludselig slår op med mig uden nogen grund. Uden nogen god grund. Jeg synes faktisk, det var meget valid grund. Ja, præcis. Græd jeg ned i Christoffers skuldre. Det lover jeg, søde. Du har bare haft marit. Jeg har lavet morgenmad, så når du er klar, så er det også klar. Så Christoffer kysser mig på panden. Jeg elsker det der. Hvad skal de have, så? Men det ved jeg ikke. Når du er klar, så er det klar. Så er det klar. Det må være... Det er noget koldt. Det er koldt skuld. Ja. Det er, uden kammerjunker tilsat. Ja, præcis. Det er klar, når du er klar. Det er klar, når du er klar. Jeg elsker det der med, at du aldrig nogensinde slår op med mig, uden nogen god grund. Ja. Lov mig, at du aldrig slår op med mig, uden at have en god grund. Uden at have en god grund. Ja, fordi hvis du kan forklare mig, hvorfor vi slår op, så er jeg med på det. Ja. Så er det fint. Jeg elsker det. Hun er god. Så når vi ikke længere i dette afsnit, men følg med næste gang, hvor Jan og Jannik læser anden del af Ring til din kæreste. Finder Christoffer nogensinde en god grund til at stå op? Bliver Rikkes onde drøm til virkelighed? Har de nogensinde sex, eller er Christoffer typen, der går tidligt i seng? I næste afsnit kører vi den i hvert fald op på kanalen, når Christoffer holder release party for sit nye album, og Rikke bliver usikker på, om hun har penge nok til at date en verdensstjerne. Husk, at du kan følge Sløjt Læsning på Podimo, så bliver du mindet om det næste afsnit. Sidder I derude på en historie, som I gerne vil have læst højt, som I enten selv har skrevet eller læst, så hold jer ikke tilbage. Find os på Facebook og Instagram. Send den til os hurtigst muligt, så lover vi at kaste os over den i et kommende afsnit. Tusind tak, fordi du lyttede til Sløjt Læsning.